Hongkong er en god blanding af gamle huse og traditioner i en kombination med moderne løsninger. Det er et af de steder i verden, jeg med sikkerhed vil rejse tilbage til, og en af grundene til mit gensyn er, at så kan jeg igen spise den lækre dim sum, Hongkongs svar på tapas. Hej alle sammen og velkommen til min YouTube-kanal Marias Rejsetips. I denne video vil jeg fortælle dig om mine bedste oplevelser og tips i Hongkong. Vi var der kun i nogle dage, da vi også valgte at tage til Macau. Macau er Asiens svar på Las Vegas, og du kan komme dertil på under en time med færgen eller bussen. Hvis du vil besøge Hongkong, så vil jeg virkelig også anbefale dig at tage til Macau. Men nu tilbage til Hongkong. En af de mest berømte gader i Hongkong hedder Goldfish-gaden. På denne gade er der så mange butikker, som sælger akvariefisk i alle farver og størrelser. Gadens officielle navn er Tung Chui, men hvis du skriver Goldfish Street på Google, så vil du finde gaden. De mange butikker sælger tusindvis af fisk, som kommer fra forskellige verdensdele, lige fra Australien til Syd- og Centralamerika. Goldfish-gaden ligger også ret tæt på et populært marked, som hedder Ladies Night Market. Men lad dig ikke snyde af navnet, for der er også mange interessante ting til mænd på markedet. Der bliver blandt andet solgt tøj, sko, tasker, accessories, mobilcovers og så meget mere. På dette marked kan man sagtens prutte om prisen. Et andet marked, som er helt anderledes, hedder Far Wen Street Market. Dette marked ligger i nærheden af Ladies Night Market og Fiskegaden, men det er et helt anderledes marked. På de første to etager er der mange lokale, som kommer for at købe mad. Derfor er det også et godt sted at få et indblik i hverdagen i Hongkong. Ikke mindst fordi der ikke kommer mange turister her. Men du kan også gå på tredje etage, hvor du kan købe mad til dig selv, ligesom en masse af de lokale også gør. Hongkong består af forskellige øer. En af dem hedder Hongkong-øen, og den skal du tage til. For på denne ø kan du opleve den storslående udsigt fra stedet, som bliver kaldt The Peak. Du kan også opleve verdens længste rulletrap på denne ø, og så er der en vildt hyggelig atmosfære og masser af farverige butikker og caféer med mere på øen. Når du går rundt i området, så vil det være en god idé at prøve rulletrappen, da det går rigtig meget opad. Rulletrappen hedder Hillside Escalator på engelsk og er 800 meter lang og har været i brug siden 1994. Udover at du kan tage rulletrappen, så kan du også tage sporvognen, som er ret billig, og så er den samtidig også en nem måde at opleve og se byen på kort tid. Når du er på øen, så er The Peak virkelig en udsigt, som du skal glæde dig til. Hongkong er berømt for denne udsigt, og det giver god mening, når man kan se denne udsigt. Ja, og også selvom der er skyer, så er den stadigvæk flot. Du kan tage til The Peak på flere måder. Du kan enten tage sporvognen, men det er en dyr løsning. Hvis du gerne vil spare penge, så er det altså billigere at tage den lokale bus. Som du kan se, så kan du komme endnu højere op ved at tage op i The Peak Tower. Men vi fravalgte dog og synes, at udsigten allerede var fin nok. Derudover så fik vi også en oplevelse med i købet, at vi kunne se et par fortaget bryllupsbilleder. Jeg vil anbefale dig, at du planlægger din tur til The Peak ud fra vejrudsigten. Vi kom også sent om eftermiddagen, for så kunne vi både se udsigten i dagslys, og da det senere var blevet mørkt. Begge udsigter er virkelig det værd og bedre, end de her billeder viser. The Peak er som sagt på Hongkongøen, og da vi boede på øen Kowloon, så valgte vi at tage færgen tilbage. Den vil jeg også anbefale dig at prøve i stedet for metroen. En af grundene er, at det koster under 8 kroner. Den går hele tiden, og så tager den heller ikke så lang tid mere end metroen. Men det bedste er, at man kan nyde byen fra vandet. Noget andet, som man kan opleve ved vandet, er et lysshow, der bliver kaldt A Symphony of Light. Og det kan man se fra begge sider af. Dette lysshow med musik er blevet et af Hongkongs ikoner, og det foregår hver aften kl. 20 og varer cirka 10 minutter. Mere end 40 bygninger deltager i dette show med forskellige slags musik og lys. Vi havde prioriteret at se showet, men for at være ærlig, så synes jeg ikke, det var noget særligt. Altså, hvis du er i nærheden om aftenen, så synes jeg helt klart, du skal se det. Men hvis du ikke har så meget tid, så synes jeg, der er så mange andre ting, som du kan opleve i Hongkong i stedet for. Dog vil jeg sige, at området ved vandet er ret interessant med flotte bygninger. Og da vi var der i oktober, så var juledekorationerne allerede sat op, og det var også virkelig flot. Det her er slutningen på min Hongkong-video. Jeg håber, du kunne lide den. Hvis du er interesseret i flere videoer fra Asien, så har jeg også lavet videoer fra Japan, Sydkorea, Taiwan og Thailand, hvor vi besøgte Chiang Mai under lanternefestivalen Yiping. Den festival er en af de bedste rejseoplevelser, som jeg er glad for.
Og så vil jeg også anbefale dig at se Macau-videoen, hvis du har lyst til at besøge dette overdådige spilleområde med kæmpe flotte hoteller, gigantiske madbuffeter, luksus og fede natklubber med gratis entré og drinks til damerne. Jeg håber, du kunne lide denne video og vil give den et like, og har du lyst til at få flere videoer fra mine rejser rundt omkring i verden, så er du velkommen til at følge mig. Har du nogle spørgsmål eller kommentarer, så er du også velkommen til at skrive i kommentarfeltet. Så skal jeg nok vende tilbage. Ha' det godt. Hej hej.